Tak fordi at jeg må komme og tale. Det er ikke så tit, jeg gør det på dansk mere, så jeg synes, det er rigtig, rigtig rart og også at gøre noget, der er lokalt. Mit navn er Per Larsen. Jeg sidder i Microsoft Endpoint Manager Engineering teamet i Microsoft som Senior Product Manager. Vi sidder i et team, vi kalder et CAT team, som egentlig tager ud og snakker med store strategiske kunder for at finde ud af, jamen, hvad virker for dem med vores produkt, og hvad virker ikke for dem med produktet. Hvad for noget feedback får vi tilbage, og det går vi så tilbage og snakker med vores feature PMs om, for at se, om det er noget, vi skal have prioriteret og lavet, noget, vi skal have afvist og sige, at det er ikke noget, vi vil lave, fordi det passer ikke helt ind i vores strategi, eller det passer ikke helt ind i, hvad der kommer i fremtiden. Så det er primært det, jeg får min hverdag til at gå med. Samtidig med, at jeg sidder, vi har sådan nogle advocacy teams, hvor vi sidder sammen med inden for bestemte områder, der sidder jeg med IT-sikkerheds admin brugeroplevelsen inde i Intune, så det vil jeg også fokusere en lille smule på i dag. Så skal jeg bare se, om jeg kan få den til at skifte slide. Så det er de ting, jeg gerne vil snakke om i dag. Og hvis der er nogle spørgsmål undervejs, så tager jeg dem gerne undervejs, og som jeg plejer at sige, både til kollegaer og til kunder, og der findes ikke dumme spørgsmål. Der findes kun dumme måder at svare på dem på. Så alle spørgsmål er velkomne, også hvis der er noget, jeg siger, som måske ikke er 100% klart, jamen, så gerne sige til, så vil jeg gerne uddybe, eller i hvert fald uddybe så meget som jeg kan. Så noget af det der er sket, og noget af det vi ser ved de kunder, vi arbejder med, det er, at specielt her under corona, der er arbejdspladsen ikke nødvendigvis noget, man sidder inde på et kontor mere, men vi sidder alle mulige steder, og det har været en hård rejse for mange. Ikke så meget, når vi snakker Norden, fordi vi er ret digitaliseret i forvejen, men når vi snakker større internationale virksomheder, der er rundt omkring i Europa, men også i USA. Noget af det, vi ser specielt omkring USA, de er meget, meget længere om at adaptere vores cloud-teknologi. Hvor i Danmark, der er vi relativt hurtigt til at adaptere nye ting. Så hele den her tanke omkring, at vi skal kunne arbejde alle vejene fra, og det skal vi meget gerne kunne gøre på en sikker måde, både for IT-administratoren, men også for slutbrugeren. Og det er også meget det, vi lægger op til i produktet, i Endpoint Manager, hvad vi kan og hvad vi ikke kan, og der hvor vi rykker hen af i fremtiden. Og så er der sådan nogle ting, som vi ikke kan, og der ligger sådan nogle community tools. Det kan godt være, at vi kommer til at lave nogle af tingene i fremtiden. Det kan også være, at vi ikke kommer til at lave nogle af tingene i fremtiden. Det handler sådan rigtig meget om strategier, hvor vi gerne vil hen. Noget af det vi ser, og noget af det vi har analyseret på over de sidste par år, det er, at IT-sikkerhedsafdelinger, specielt når vi kommer op i en vis størrelse af virksomheder, de får rigtig, rigtig meget magt. De presser også desktop teams på, jamen, hvordan skal vi egentlig lave de her sikkerhedspolitikker, hvordan skal vi rulle dem ud, og det binder også lidt sammen til den her sikkerhedsadmin-rolle, vi egentlig har inde i Intune i dag. Vi ser meget, at en IT-sikkerhedsorganisation kommer og siger, at vi skal have den her politik ud, vi skal have den ud i morgen, og vi vil gerne have at vide, hvornår den egentlig er kommet ud, og har den været appliceret på alle de devices, vi ønsker. Selvfølgelig har vi også hele compliance-delen og conditional access, som Michael han snakkede om, da han præsenterede sig selv, så arbejder han rigtig, rigtig meget med identity. Den del ligger egentlig over i Azure AD og identity-teamet med hele conditional access-delen. Vi ejer det til at starte med, men det gør vi ikke mere. Vi ejer den del, der sætter devicen compliant og holder den inde i Intune, hvorimod Azure AD-teamet
ejer den del af det, der hedder conditional access regler. Så vi arbejder også rigtig, rigtig meget sammen med Azure AD-teamet for at få den samlede oplevelse ud fra hvad kunder og brugere ønsker. Så det her det er hvad vi kan i dag, og det ser umiddelbart relativt komplekst ud for mange. Vi har noget tenant attached, hvor vi har nogle politikker, vi kan skubbe ud. Det kan vi til devices, der ikke er der ikke er internet connected. Det kan være sikkerhedspolitikker. Den del af det ligger i preview lige i øjeblikket, og det kommer der mere og mere af. Så har vi co-management, hvis vi har devices, der er hybriddøgnet i dag, hvor vi har muligheden for at køre ting ud fra Config Manager. Vi har også mulighed for at køre ting ud fra Intune. Og det er der, hvor vi får rigtig, rigtig mange spørgsmål, fordi der er forskel på co-management og flytte settings management over til Intune, fordi mange kunder har faktisk ikke settings management inde i Configuration Manager, medmindre vi snakker Windows Defender. Det er gerne i GPO. Så der er egentlig ikke noget workload skift mellem GPO og gennem Intune i forhold til, hvor tingene de applyer fra. Det vil jeg komme ind på lidt senere. Og så har vi hele den, der hedder Cloud Native Management, hvor vi har devices, der kommer i Azure AD, er født i Azure AD. Det er noget, vi ser, der er ekstremt store optag på i Europa, hvorimod USA er væsentligt længere tilbage og lidt mere bange for at flytte devices ud i Cloud Native. Så det vil jeg gå ikke. Eller det, vi snakker lidt om i dag, det er de her cloud-only devices, og så co-management, hvad for nogle ting, det egentlig giver, men også lidt omkring tenant attached, og hvad for nogle politikker, vi egentlig kan sætte, og hvor vi sætter de her politikker. Det har været, skal vi sige, lidt en blandet oplevelse fra IT-administrator om, hvordan vi sætter de her politikker i endpoint security-platet. Vi er langt om længe kommet derhen, hvor vi egentlig gerne vil være. Det blev rullet ud i forgårs. Så da jeg forberedte mig på den her demo, der så den en lille smule anderledes ud, og der var nogle andre ting, jeg ville fortælle. Så nu vil jeg hellere fortælle, hvad der er kommet inden for de sidste par dage, når vi rykker over i demoen. Så hvad er det egentlig, der har ændret sig i policy management? Det vi typisk går ud og siger omkring forskellen på GPO'er og MDM-management af politikker, det er, at GPO det er fire and forget, og vi håber på, at det kommer derud. Der er egentlig ikke noget rapportering tilbage. Hvorimod, hvis man sætter, hvad nu det hedder, politikker på en device igennem Intune, så er der en kanal, der sender tilbage til MDM-systemet, hvad enten det er Intune eller tredjeparts MDM-system, som egentlig får tilbage, er det her gået godt, er det gået skidt, og rapportering tilbage, så man egentlig kan verificere, at tingene er sat, sådan som man har planlagt, at de skal sættes. Plus det, at MDM-stakken virker over internettet, hvorimod GPO kræver, at man er on-premise. Internt i Microsoft, vi har lige lavet en case om, at vi har flyttet alle vores devices over til Windows 11, men Vi kører også Azure AD-joinet, vi kører ude på det åbne internet. Vi har stadigvæk VPN. Jeg har 4 applikationer, jeg skal bruge, som kræver VPN, men vi har ikke aktivt VPN. Det er et valg, jeg skal gå ind og gøre, hvis jeg skal bruge den. En af dem er, hvis jeg skal registrere ferie, så som I kan se, det er ikke noget, jeg gør. Det er ikke noget, jeg gør hver dag. Jeg bruger typisk min VPN 4 gange om året. Så. Jeg ved godt, det er, vi er lidt anderledes også, fordi vi ikke har så mange tredjepartsapplikationer. Vi har droppet meget on-premise-applikationerne, hvorimod mange kunder stadigvæk har den afhængighed. Det er ikke det samme som, hvis man har en hybrid brugeridentitet, at man godt kan have en cloud-only device-identitet og stadigvæk tilgå on-premise-ressourcer, så længe der er line of sight til de ting, man skal have adgang til. Så. Omkring politikker og hvad vores anbefalinger er, og hvorfor vores anbefalinger er, som de er.
Det er en slide, vi har brugt meget. Det er en slide, vi har brugt længe, så jeg vil ikke bruge alt for meget tid på den. Vores helt klare anbefaling er stadigvæk at starte med security baseline, hvis man er klar til det. Der er nogle årsager til, at man nødvendigvis ikke er klar. Det kan være, at man kører med tredjeparts antivirus. Det er rigtig, rigtig svært at få disablet alle, eller sat dem til ikke konfigureret alle de politikker, der ligger omkring Windows Defender inde i security baseline. Et af de spørgsmål, vi oftest får omkring security baseline, det er, om der er politikker i security baseline, som ikke ligger andre steder i Intune. Og det er der ikke. Det er egentlig ikke begrænsninger eller afgrænsninger i, hvad der ligger i Intune, men hvad der ligger i MDM-stakken på Windows, hvad der er whitelistet og hvad der ikke er whitelistet. Så hvis man ikke bruger security baseline eller har brugt security baseline, hvis man skal have andre ting sat, jamen så er vores helt klare anbefaling at starte med endpoint security politikker. Alt hvad der overhovedet hedder sikkerhed, bør og kan ligge derinde. Så har vi settings catalog, som er vores nye ting, som stadigvæk er i preview. Håber på, at vi kan GA det senere i år. Og så har vi templates. Templates er til specifikke opgaver. Det kan være BIOS management på Surface ved hjælp af DCFI. Det kan være kioskprofiler. Men alt sammen er politikker, der egentlig findes i MDM-stakken i forvejen, så der er ikke noget specielt ved det. Der ligger også administrative templates inde i templates. Det er den sidste udvej, man skal ned i. Det er ikke fordi, at vi ikke har administrative templates inde i settings catalog. Det tager desværre en lille smule længere tid at få nye politikker ind i settings-kataloget, end vi har i administrative templates, og vi arbejder på at få den difference ændret. Så kan vi selvfølgelig assigne det til SAD-grupper. Det kan være brugergrupper, det kan være device-grupper, det kan være dynamiske, det kan være statiske. Det er sådan mere op til jer. Og så har vi fået filters ind midt i det hele, som vi kan gøre, at vi kan lave en bedre targeting ud fra, hvad I egentlig ønsker. Det kan være at filtrere, lave en assignment til alle brugere og filtrere bestemte devices fra. Vores anbefaling er, hvor det overhovedet er muligt, bruge all users eller all devices og så filter til at filtrere ting fra. Vi ved godt, der er scenarier, hvor det ikke virker, specielt hvis vi kommer ud i en delegeret adgangsmodel i en rigtig stor virksomhed, så er der nogle ting omkring at bruge all users, all devices, som ikke nødvendigvis virker i den virkelige verden. Så security baselines, vi har nogle forskellige. Som I kan se, der ligger også Windows 65. Den er direkte lavet til Windows 65 og egentlig ikke beregnet til vores fysiske klienter. Jeg vil helt klart anbefale, at man starter med Microsoft Edge Security Baseline. Uanset om man bruger de andre baselines eller ej, den sætter de her standardpolitikker. Der er lige omkring 20 settings, som er anbefaling. Man kan gå ind og ændre de settings, man eventuelt ikke vil have. På sin device. Vær lige opmærksom på, at den blokerer installation af alle extensions, hvis man bruger security baseline. Så har vi settings kataloget. Her i det her skærmdump, der har vi blandt storage, det er storage sense, og som I kan se, så har vi de her tilføj fjern settings. Og så har vi nogle værdier, hvor der er noget, der skal indtastes. I de her indtastningsfelter, det er ikke alle steder, der er input-validering. Og det er specielt en udfordring i og omkring firewall. Fordi man egentlig kan sætte alting ind, men det er ikke alting, der virker. Og det er egentlig ikke så meget Intune kontra Windows, der er den store udfordring. Men vi har ingen måde, når I sidder på en administrativ maskine, til at validere, om det egentlig er en korrekt streng, der ligger nede på device'en, når I taster den ind. Vi arbejder på at få så meget input-validering som overhovedet muligt.
Og i de her ting, hvor der for eksempel skal være tal, jamen, der har vi også en input-validering, der siger, at I kan ikke taste bogstaver ind. Men så er der de her fritekstfelter, hvor tingene bliver lidt mere kompliceret. Som I kunne se, så var der også MDM Windsor GPO. Det er også et spørgsmål, vi får oftest, hvad den egentlig betyder, om man skal bruge den, eller om man ikke skal bruge den. Jeg vil helt klart anbefale, at man får den sat, men man er også nødt til at vide, hvad det er, den betyder. Den betyder, at MDM-settings vinder over GPO'er, så længe det er en CSP-setting. Ikke hvis det er en ADMX-baseret setting, så er der ingen kontrol, hvis man sætter settings både i GPO og i Intune. Hvis de har forskellige værdier, så kan man have sådan en race condition omkring, jamen, når man synker fra Intune, så bliver den sat til en værdi, men når man har kontakt med sin domain controller og får synket politikker til domain controller, så får man sat en anden værdi, og så får man egentlig en dårlig oplevelse. Så man skal lige være opmærksom på, hvis man bruger den, hvad den egentlig har af effekt. Men hvis man går i gang med at starte med at bruge Intune politikker, så ser om I kan få alle jeres politikker over, for ikke at skabe konflikter og mere administrativt arbejde for jer selv. Lige omkring settingskataloget. Hvis en setting ikke er sat, så vil den automatisk blive sat som non-configured, og hvis man for eksempel den her allow fast reconnect, hvis man ændrer den fra allow til block, som er default, så har brugerne en mulighed for at ændre det igen. Hvis man går ind og fjerner nogle af de her settings, så har I mulighed for at proppe dem ind igen. Det, der er lidt specielt omkring settingskataloget, det er, at det er kun de aktive politikker, der egentlig er sat derinde, der bliver sendt fra Intune og ned til devicen. Hvorimod alle templates-politikker, jamen der er det hele politikken, der bliver sendt fra Intune og ned til devicen. Så der er også noget performance-mæssigt issue i, hvor meget data man egentlig flytter fra MDM-systemet og ned til klienten, når man bruger settingskataloget. De kører også på to forskellige backends inde ved os, og det gør også en lille bit smule forskel i forhold til rapportering og sådan noget lige nu. Men det kan jeg lige komme tilbage til lidt senere. Så når vi skubber ud til devices, så har vi både user-scoped og vi har device-scoped politikker. Og det kan være rigtig, rigtig vigtigt at kende forskellen. Vi har politikker, der bliver under normale omstændigheder bliver de skrevet ned til current user eller local machine nede på devicen. Men vær opmærksom på, at det er ikke alle CSP-politikker, der nødvendigvis skriver til registry. Så det med at sidde og sætte en politik i Intune, skubbe den ud til en device og sidde og validere, at den er kommet ned i registry, det er ikke altid muligt. Så det er ikke nødvendigvis, der er en fejl i det, men det er sådan, at CSP'en den er lavet fra Windows-teamet. En anden ting, man skal være opmærksom på i forhold til user scope og device scope, det er, at der er altid device ID på, der bliver sendt fra klienten og ind til Intune. Men det er ikke altid, der bliver sendt et user ID. Så det vil sige, at hvis man har en politik, der er user scoped og user assigned, så er det ikke nødvendigvis, at den bliver sat, hvis brugeren ikke er logget på devicen i det øjeblik, at Intune synker. Og det samme, hvis I har userless devices, jamen, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at der kun bliver brugt device scope politikker. Stort set alle politikker i templates er device-scoped, selvom det ikke, der står ikke andet, der er ikke angivet andet. Hvorimod inde i settingskataloget, jamen der kan man selv som IT-administrator vælge, om man vil bruge user-scoped eller device-scoped politikker. Lidt listen i GPO. Så lige for at få sat de her ting klart, hvis man laver en device scope politik, og signer den til en device, så vil alle brugere, der logger ind på devicen, have de her settings applied. Hvis man har en use scope politik, der bliver assignet til en device gruppe, så er det også alle brugere, der får den her politik assigned og aktiv på sin device.
lidt ligesom med GPO'er, hvor der var loopback settings i spil. Så det er bare sådan lige for at sammenligne, hvad er der i MDM-delen, og hvad var der i GPO-delen. Hvis vi så har userscope-politikker, der er assignet til en bruger eller en brugergruppe, jamen så er det kun den bruger, der er i gruppen, der får de her politikker aktivt på devicen. Og igen, hvis der er en device-scope-politik, der bliver assignet til en bruger, jamen så får alle brugere på den device-politikken. Jeg håber ikke, det er nogen stor overraskelse, men vi har lige opdateret vores dokumentation, fordi det er et af de spørgsmål, vores support har fået mest. Ronny, du havde sådan en overrasket smiley. Det var bare for sjov. Det var det der med, at du sagde, at de havde opdateret dokumentationen. Det er jo... Jeg prøvede det. Jeg glemte det. Det var bare for sjov. Vi bruger relativt meget tid på at opdatere dokumentation, også i vores team, når vi finder noget, der er helt hen i skoven, eller noget, der ikke er klart og tydeligt nok. Så omkring templates. En af de steder, hvor jeg ofte ser kunder, der bruger templates, det er i forhold til Wi-Fi, det er i forhold til certifikater, det er shared multi-user device, det er kioskprofiler, og så er det device firmware configuration interface. Det er BIOS-konfiguration. Det virker desværre kun på devices, der er understøttet af DCFI. PT er det kun Surface Devices, der har den mulighed. Men der er også nogle krav for, at den her politik, den skal slå igennem på en device. Devicen skal være kørt op igennem autopilot. Der skal være en eller anden form for proof of ownership, det vil sige, at devicen kan kun blive uploadet igennem OEM'en, i det her tilfælde Microsoft, hvor det er en support-sag, eller en Microsoft-partner, en reseller, som uploader devicene for kunden selv. Hvis I selv uploader hardware-ID'en til Intune, til autopilot, så vil en DCFI-politik ikke komme ned på devicen, og den vil stå som not applicable. Vi har selvfølgelig også ADMX-baserede politikker, og det har vi, fordi at der er stadigvæk... Tidligere brugte vi ordet legacy-applikationer. Det er vi nok lidt nødt til at stoppe med, specielt fordi den nye Edge også bruger ADMX-baserede ting. Men det er to forskellige måder og teknologier at sætte politikker på. Jeg tror ikke, vi nogensinde kommer ud i et scenarie, hvor alle politikker er CSP-politikker. Men tag en device som en HoloLens for eksempel, som ikke kører med en normal Windows. Det kan også være en Surface Hub. Jamen, de kører med et nedlukket Windows og egentlig ikke har den her Win32 app-model i sig, og kan derfor ikke bruge ADMX-politikker, hvor Office og Ads og Internet Explorer og tredjeparts egentlig bruger ADMX, og vi har det også på Windows. Sidste år, det var omkring november, der whitelistede vi 3100 ekstra ADMX-settings til Windows og til Office og Internet Explorer. Men det er Windows-teamet, der gør det. Så det der, vi får ofte det der spørgsmål, jamen kan vi sætte den her politik i Intune? Det kan vi kun, hvis selve operativsystemet understøtter det. Og det er lidt det samme, når vi laver management af fra Intune på iOS og Android. Hvis operativsystemet ikke understøtter politikken, så kan vi ikke sætte det. Ud fra vores synspunkt, så tager vi stadigvæk feedbacken. Vi går tilbage og snakker med Windows-teamet og finder ud af, jamen, kan vi få den her politik ind? Er der et behov for det? Er der en use case for det? Så understøtter det selvfølgelig også tredjepartspolitikker. Vi har lige fået Google Chrome Native ind i settingskataloget og ADMX-templates. Og det har været ud fra kundeefterspørgsler, at vi har fået den ind som default. ADMX-baserede templates, i det her tilfælde, der er det en Edge-politik, den kommer inden fra administrative templates, fra selve den der template-setting. Så den har en lidt anden user interface, i modsætning til, hvis vi kigger på selve settings-kataloget, hvor vi også har
hvad nu hedder, ADMX-baserede politikker. Så lad os prøve at hoppe ind i en demo af, hvordan det rent faktisk ser ud. Ronny, hvordan er jeg på tid? Det ser fint ud. Du har indtil 59. Det er fint. Jeg skal nok lade være med at tage for meget i Jespers tid. Så når vi laver altså, det betyder ikke så meget, hvis du lige går et minut eller to over det, altså, så giver det ikke. Så når vi laver politikken herinde, skal vi lige have sat en platform, og det er herinde, hvor vi vælger settingskataloget eller templates. Hvis vi laver en settingskatalog i den her, Workplace Ninja 01, og vi adderer de her politikker, som I kan se, så har vi rigtig mange politikker hernede. Der har vi office-politikkerne, vi har edge-politikkerne. Så hvis jeg går ind og tager edge, og jeg tager extension for eksempel, og får selected alle dem, jeg egentlig gerne vil have på. Select all. Så kan I specificere, hvad for nogle extension, der må blive tilladt. Vi ser rigtig mange, der går ind og skriver, hvad extension hedder. Så bruger de separatoren, som er semikolon. Det står inde i Windows-dokumentationen, og så laver de en ny. Det her det virker sådan set også, men hvis man i morgen kommer og siger, nu vil jeg gerne have en ny, laver en add og skriver den ind her, så kan vi ikke finde ud af det set rent Intune-mæssigt på det. Så når der er de her multivalue-felter, så sørg for at holde en værdi per felt hele vejen ned. Og det er også nemmere, hvis man skal ind og slette en værdi bagefter. Så det er bare et af de trick, man har. Hvis man ikke skal bruge politikkerne, så har man altid mulighed for at fjerne de settings, der er. Og man kan få dem tilbage igen, hvis man vil bruge den. På et senere tidspunkt, hvis man får brug for settingsen igen, jamen så kan man gå ind og hente den i settings-pickeren og få den ind. Her der skal I lige lægge mærke til der, hvor der står user i parentes bagved. Og der, hvor der ikke står noget, de er altid device-rettet, hvorimod der, hvor der står user, de er brugerrettet. Det skulle gerne være sådan, at den her dokumentation, den kommer direkte fra Windows-teamet. Og den kommer fra de CSP'er, der er tilgængelige over for den dokumentation, som de skriver. Hvorimod den information, der ligger inde, når man bruger administrative templates, jamen den kommer egentlig fra det, vi læser direkte i politikfilen. Så der kan godt være en lille smule forskel. Hvis vi hopper over i Endpoint Security, så det herover, vi anbefaler, at man laver alle sikkerhedspolitikker. Det gælder også disk encryption med, hvad nu det hedder, med BitLocker. Hvis vi går ind og kigger på antivirus, så som I kan se her, så har jeg en del forskellige politikker. Og der er forskellige politiktyper. Der er også noget platform. Men vær opmærksom på den her ord, der hedder target. Så hvis I har politikker, I har lavet derinde i dag, så kan I have nogen, der står MDM ved. I kan have nogen, der står Config Manager ved. Og I kan have nogen, der står MDM og Microsoft Sense. Dem her, de går ned igennem MDM-stakken. Kræver devicen af MDM-involvet, det er enten Cloud Native, eller det er en co-managed device. Så det vil sige, at den kræver, at devicen er Intune-involvet. Der, hvor der står Config Manager, jamen den kan blive rullet ud til devicen, hvis devicen er tenant-attached. Så det gælder både Windows 10, Windows 11 og server. Og så har vi den, der hedder MDM og MDM Sense, som egentlig er vores nye. Den er egentlig lavet til det, vi kalder MDE-attached, hvor vi har Microsoft Defender for Endpoint kanalen, hvor vi snakker med. Så hvis devicen er MDM-involvet, så vil den bruge MDM-stakken til at sætte den her settings. Hvis devicen ikke er MDM-involvet, men er involvet i MDE, så har vi stadigvæk muligheden for at sætte den, og så er det MDM-sense-kanalen, den ryger ned i. Så indtil for 3 dage siden, når man lavede en politik herinde, så havde man 4 muligheder. Vi havde en, der hed Windows 10 and later, og så havde vi Windows 10, Windows 11 og server. Og så har vi selvfølgelig Mac, og så har vi den her, hvor der står Config Manager bagved, som er tenant attached. Den øverste hoppe, den har vi merged til en. Det vi har gjort, det er, at den gamle politik
var baseret, og det er den, der hedder, det er den, jeg har heroppe, der hedder MDM. Den er baseret på de templates, der ligger over i, over i templates i den anden del af, lad os sige, vores Intune-konsol. Hvorimod den her, den er bygget op på den samme infrastruktur, som vi har i, som vi har i settingskataloget. Og det gør altså en forskel i, hvordan vi designer politikker, og hvor effektivt vi egentlig får den ned. Så du vælger lige Security Experience, og kalder den her VP01, og går bare lige ind og slår Tamper Protection til. Som I også kan se, så ser det her et lille smule anderledes ud, hvis I har lavet politikker inde i Intune i Endpoint Security Blade før. Så i den her, der laver jeg bare lige den ene politik. Og får den lavet. Så hvis vi lige går op, nu tager jeg bare den gamle, jeg egentlig har herinde. Som I kan se, så er den også bygget på en anden rapporteringsmodel. Den giver en donut. Den her, donuten opdaterer vi i baggrunden ud fra noget tid, som ikke nødvendigvis er særlig godt defineret. Så tilliden til det her tal er faktisk ikke eksisterende. Det er i hvert fald det, vi har hørt fra kunder, og det er det feedback, vi har fået tilbage. Hvorimod, hvis man går ned og tager den her ned, og skal lige have en, der er signet. Det var den der. Så har vi en helt anden model for, hvordan vi laver rapportering. Vi har noget, der er præcist, noget, der er live, hvor man kan gå ind og se på live data, men vi kan også gå ind og se på device assignment, hvor vi genererer en rapport, og så lægger den her rapport som et sted i tid, og så kan man gå ind og lave en ny rapport, hvis man vil have nuværende data. Så det er lidt måden, vi har bygget den her del op på. Hvis vi lige går ned til attack surface reduction, fordi der er vi nemlig ikke blevet helt færdige, der kan vi se, der har vi også den her target med MDM. Men vi har ikke den her, der hedder Windows 11 og server herinde. Så det er der, hvor den store forskel ligger. Det kommer også herinde. Vores udviklere arbejder på højtryk med det. En af de ting, der gør, at vi gerne vil flytte over på MDM og MDM Sense, er, at når vi går ind og snakker assignments, som I kan se herinde, nu kan jeg lige tage all devices, så har vi ikke filter på herinde, som vi har over på vores politikker i assignments. Så hvis jeg går ind og tager den her og laver en assignment på den, så kan I se, så har vi en filter mode på. Vi har opdateret dokumentationen. Det stod også i What's New, at der kom filters ind i Endpoint Security Blade. Vi fandt en fejl, så det er vi lige ved at rette nu her. Så det kommer altså senere på måneden med filters ind i Endpoint Security også. Nogle spørgsmål omkring politikker og hvad vi kan og hvordan at man skal sætte dem. Har du ingen spørgsmål? Ja. Du nævnte de der attack surface reduction rules der. Dem er vi begyndt at rulle ud, men der mangler stadig 4-5 stykker. Ja, der mangler et par stykker, ja. Det betyder, at man ikke kan følge op på den efterfølgende. Ja. Det der er i det, det er, at den her måde, vi har lavet det på, kræver, at det er hardcode inde i politikken. Det vil sige, det tager os rigtig, rigtig lang tid at få de her nye settings ind. Det er en anden årsag til, at vi gerne vil over på den samme backend, som hvis vi laver det i settingskataloget. Så den eneste mulighed, I har lige nu for at lave de settings, der er, det er at lave den inde i settingskataloget. Men det er lidt ærgerligt, fordi den opfølging, man kan lave,
inde i ATP'en eller endpoint security for endpoint, der kan du gerne se, hvad der bliver, hvad der er enabled sådan ting, og du mister lidt den sammenhæng der. Og vi er opmærksom på det, og vi arbejder så hurtigt, som vi overhovedet kan på at få det, okay, på at få det ind. Jeg mener det er den politik, han skal lige prøve at se. Jeg er rimelig overbevist om, det er den her. Ja, så der har I attack surface reduction, hvor I kan sætte, hvor I kan sætte værdierne. Så det er ikke, fordi I ikke kan sætte de nye attack surface reduction, som MDA-teamet er kommet med. I kan bare ikke sætte det over igen på en security bladet. Og det er derfor, vi arbejder på at komme over på den samme backend som det her, så det gør det væsentligt mere dynamisk for os, fordi vi kan læse direkte i politikfilen og udvide det dynamisk. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der arbejder med Android og har prøvet OEM-config. OEM-config, der læser vi... Der er det egentlig ikke os, der laver politiksættingsene. Det er dem, der laver appen til OEM-config. Så vi læser egentlig den definition, at OEM'en har direkte i politikken. Og det er lidt det samme, vi gør med sætningskataloget, med at læse Windows-politikken direkte og få den ind i Intune, så den udvider sig dynamisk lige så snart, at Windows-teamet laver en ændring, eller MDE-teamet laver en ændring. Sten, var det svar nok på spørgsmålet? Ja, jeg er bare lidt forvirret. Vil I have alle sammen over i denne her model her, eller vil I have dem over i den model, hvor der mangler 4-5 stykker? Vi vil gerne have den over i den model, hvor der mangler 4-5 stykker. Det der er udfordringen, som jeg sagde, det er, at vi har ikke flyttet den backend på attack surface reduction politikkerne over. Vi har kun fået det gjort på AV, vi har fået det gjort på firewall, og vi arbejder på højtryk for at få attack surface reduction med ind også. Yes. Så det kommer, hvis der er lidt tålmodighed. Ja, men det har vi. Jeg har ventet et stykke tid på det, fordi... Jamen, det er hele vores backend, så vi har ikke den der mulighed for at gøre det så hurtigt i den måde, vi har, at politikerne de er bygget op, og det er derfor, vi går over til den nye måde at gøre det på. Jamen, det ser vi frem til, altså, fordi den er så smuk, den måde, man kan følge op på SR Rules, fordi de er jo simpelthen, altså, i en organisation, hvis du bare enabler noget, så sidder der nogle mennesker og bliver ramt af dem jo. Vi er slet ikke uenige. Det er en, som Peter Dahl vi har sagt, det er en rejse. Ja. Vi kan desværre kun arbejde i den tid vi har til rådighed, og vi er nødt til at prioritere hele tiden. Men det her det er højt prioriteret, og det kommer senere i år. Jeg har ikke en præcis tidshorisont. Jeg vil ønske at jeg kunne give dig en dato. Jesper, du havde et spørgsmål. Er det rigtigt forstået, at jeg ikke bare kan tilføje dem, jeg mangler her i den politik, du er inde i? At jeg skal vælge at flytte dem alle sammen, eller jeg kan nøjes med at tilføje dem? Ja, fordi den måde, at CSP'en er bygget op på, der vil det skabe en konflikt at have to politikker to forskellige steder fra, desværre. Det er også en af mine... En del af min jobbeskrivelse er kommet med dårlige nyheder. Det lærer man på et eller andet tidspunkt. Men det er desværre sådan, det er. Det er desværre sådan, det er lige nu. Senere i år så er det ikke nødvendigt. Men igen, jeg har ikke en dato, vi kan dele. Men tak for ærlighed og svar. Jamen, vi forsøger at være så ærlige som overhovedet muligt. Hvordan er vores anbefaling så til at komme i gang med politikker? Bare lige en hurtig reminder, Per, på tiden. Der er cirka 2 minutter tilbage. Jeg tager lige den her, og så er jeg færdig. Jeg tog heldigvis den del af de nye monitoreringsdel, som vi frigav for et par uger siden. Vores helt klare anbefaling er, at man starter helt forfra i stedet. Når man laver det her, hvis man går til Azure AD, vi ser rigtig mange kunder i forbindelse med Windows 11, at de starter helt frisk. Det er autopilot, det er ren Azure AD, og de starter helt forfra med politikker. De starter med security settings, de starter med, hvad hjælper egentlig brugerne, og får hjulpet brugerne til at komme op og køre. One drive, known folder move, sikkerhed og settings inde i browseren, der hjælper, og så stopper de egentlig der. Det der med at administrere en device helt ned i detaljer, og flytte alle sine GPO'er over i fra GPO til MDM, altså i Intune i det her tilfælde,
Jamen, det er at flytte værktøj fra et til noget andet. Så det med at flytte en til en, er ikke nødvendigvis det, vi anbefaler. Vi ved, der er mange, der gør det, og vi ved også, der er mange, der kommer til at gøre det i fremtiden. Det er også derfor, vi har lavet Group Policy Analytics, hvor I kan importere jeres eksisterende politikker. I kan få en rapport over, jamen, hvad virker og hvad virker ikke. Og som vores feature PM skrev ud på Twitter for et par uger siden, jamen, så kommer der en migrate-button herinde, hvor I trykker migrate, og så kommer alle politikkerne ind i settings-kataloget. Men vi vil stadigvæk helt klart anbefale jer, hvis I går over på det her, jamen, få kigget igennem, hvad har I egentlig behov for, hvad er det, I har sat i dag. En af de kunder, jeg arbejder med, de er ved at lave den her, de er en del af den her rejse. De sidder som manuelt og kigger i deres politikker, og de var meget, meget stolte, da de kom og sagde, at nu var de gået fra 5100 settings til 3100 settings ud på deres nye devices, da de flyttede i Intune. Man har måske ikke helt retænkt det, man gerne vil. Man har måske ikke helt været så moderne, som man, som man kunne være ved at bare tage så mange settings. Der er noget performance-mæssig forskel i forhold til GPO'er og skubbe ting ud igennem MDM-stakken. Og de sidste par slide, jeg havde, det var egentlig omkring monitorering og den nye politik, vi har fået, hvor vi, når man går ind på en politik, jamen, så får man det her nye view i stedet for vores donut view. Man kan også gå ind og se specifikt, hvad for nogle settings er blevet plejet, hvad for nogle settings er ikke blevet plejet, hvad har fejlet, og hvor har der været konflikter. En af de ting, man virkelig skal være opmærksom på, når man går fra GPO til MDM, det er, i GPO, der er det, der ligger tættest på brugeren på devicen, der vinder, og man har også noget, der hedder Block Inheritance. Det koncept har vi ikke i MDM-stakken. Så det vil sige, hvis I laver to forskellige politikker med de samme settings, så vil begge politikker egentlig apply på devicen. Det er der så bare et overhead i det dataflow, der ryger ned på devicen. Hvis I laver den samme politik med to forskellige settings, jamen, så skaber I en konflikt på jeres device. Og når vi snakker MDM, jamen, så er det op til jer som IT-administrator at løse den konflikt, fordi det er simpelthen ikke bygget ind i OS'et. Jeg var igennem de fleste. Hvad er den officielle udmelding i forhold til, hvad der vinder? Fordi det vi tidligere har sagt, det fik vi at vide på et tidspunkt, det var, at den policy, der var oprettet sidst, ikke den, der var deployet sidst, men den, der var oprettet sidst, det var den, der vandt. Er det stadigvæk tilfældet, eller er det random, eller? Det er stadigvæk tilfældet for de fleste politikker, og så er der nogle politikker, hvor det er en lille smule anderledes. Okay. Den må vi lige tage en anden dag. Men det med konflikter er en udfordring, hvis man ikke holder tungen lige i munden. Jo større organisation man kommer op i, jo flere der begynder at sidde og lave politikker, jo værre kan det her blive. Og det er også derfor, at lige præcis det eksempel, som Sten kom med Attack Surface Reduction, hvor man er nødt til at gå og lave en anden politiktype, er rigtig, rigtig skidt for det, vi egentlig gerne vil. Og det er derfor, vi arbejder på at få det hele over og køre på den samme backend. Ja. Spørgsmål? Der ligger ikke noget i chatten. Jeg tror, de er taget sådan løbende. Må jeg stille et lille frækt sidespørgsmål, Safia? Ja, der findes ikke frækt sidespørgsmål, Michael. Jeg kan altid sige, om jeg kan svare, om jeg kan eller vil svare for det. Michael, så gør der. Det gør der. Nu så jeg bare lige her forleden, I præsenterede noget privilege access styring med noget elevation control. Ja. Er det noget, du sådan lige kan kaste et par ord på, bare lige så folk ved, det er noget, der er in the works? Jeg tror, det er rigtig interessant for folk at vide. Ja, noget af det, vi arbejder på, skal vi ikke sige, den hænger lidt sammen med Cloud Labs også. Så jeg kan lige tage den. Når vi har kunder, der forespørger på Cloud Labs, så går vi altid ud og spørger, hvorfor det er, de skal bruge det. De fire første argumenter omkring Cloud Labs er faktisk ikke eksisterende. Så er der et eller to gode argumenter, som vi har fået, hvorfor man skal bruge Cloud Labs. Når vi spørger ind til, hvad kunderne egentlig har behov for,
men så er det ikke en lokal administrator, hvor der er en hvor der er et password på. Lad os nu sige, at man har adapteret hele vores sikkerhedsstack, man kører Windows Defender Application Control. Det vil sige, at lokal administrator kan faktisk ikke installere noget, selvom de får et password og logger ind. Så det vi egentlig hellere vil, det er at have en privileged access management løsning, så en specifik bruger har lov til at gøre nogle administrative task. Det kan være at køre en bestemt proces, en bestemt installer, en bestemt applikation med nogle privilegerede rettigheder i bestemt tid. Og det er faktisk det, folk de ender op med at sige, jamen det er det, de har brug for, og det er egentlig ikke så meget Cloud Labs. Var det svar på spørgsmålet, Michael? Ja, men det var helt super. Jeg har selv siddet med det der nogle gange, det spørgsmål. Altså, der synes jeg, det bedste argument er, når folk har en eller anden computer, der er røget helt ud af i hampen, og så, eller nogen har slettet devicet inde i skyen, og så kan de godt lide, at de har en eller anden lokal administrator bruger. Men ellers så er jeg helt enig med dig. Altså, skal vi sige, det første argument, vi får, det er, at jamen, vi har det i dag. Det er ikke et argument i sig selv. Det andet argument det er, at vi bruger det i dag til at logge ind på vores devices, når vi har mistet trust relationship med vores domæne. Jamen, det har du ikke på en Azure AD, joined maskine. Det tredje argument det er, at du har lateral movement mellem dine devices, hvis du har det samme, bruger den samme password på devicen. Det har du heller ikke på en Azure AD. Så er vi ved at være derude, hvor der rent faktisk er et validt argument. Hvis du har mistet netværksforbindelsen på dit på grund af en opdatering og noget, der er gået galt, og du er nødt til at komme ind på devicen igen. Det er efterhånden ved at være den sidste vej ind, men det er ikke fordi, der ikke findes andre metoder til at komme ind på devicen, og sandsynligheden for, at både wifi og ethernet-stakken er ødelagt på devicen, er så minimal, at vi ser det ikke. Ikke som en ting. Det er ikke det samme, som der er ikke nogen, der stadigvæk tænker Cloud Labs, men det ligger ikke i Intune-regi. Det ligger i Azure AD-regi. Azure AD-teamet stod på scenen på Ignite i 2018. Jeg sad nede i salen og hørte på det. Vi arbejder på det, og det kommer lige om lidt. Jeg har stadigvæk folk, der spørger på Twitter tilbage på det tweet fra 2018, hvornår det kommer. Det bliver ved med at blive skubbet, det bliver ved med at blive nedprioriteret over andre ting fra Azure AD-teamet, fordi der er ting, der er vigtigere. Så det er ikke, det er ikke glemt. Men hvordan passer et lokal administrator password ind i en langsigtet strategi omkring, at password er så usikker, at vi skal være 100% passwordless? Altså et andet spørgsmål. Det er rigtigt. Jeg kan faktisk huske, at Michael Niehaus, han svarede på det der spørgsmål også her for et par år siden, hvor han sagde, at man kunne altid have et PowerShell script liggende klar i Intune til at fyre afsted og sætte en lokal bruger op på sin computer, fordi Intune PowerShell Execution jo bare kører hele tiden. Så er der selvfølgelig et delay. Men, det kræver så stadigvæk, at netværksstacken den virker. Ja, det er rigtigt. Men det er så sjældent, som Per siger. Lige præcis det scenarie, hvor netværksstakken den er væk, jamen, der er der behovet. Men igen, man burde ikke efterlade data på devicen, som du skal have adgang til. Alt burde være backet op. Vi er virkelig ude i de der edge cases, hvor vigtigt er det kontra noget af det andet, vi laver. Ja, jeg tror mest, det handler om, at folk ikke gider at genslære deres maskiner. Ja, de vil bare gerne hurtigt ind på den, og så have den tilbage til brugeren. Ja, og så handler det meget om prioritering fra vores side af. Jamen, er det egentlig, hvis vi skulle vælge mellem Cloud Labs og Privileged Access Management, så ved jeg godt, hvad vi vil vælge. Så vil vi vælge Privileged Access Management, fordi det har længere fremtidsudsigter end Cloud Labs.